Vil du gerne have mere erfaring med sociale medier og lære, hvordan du bruger dem korrekt som virksomhed, så er det lige præcis det, vores kursus det handler om. De færreste de formår faktisk at arbejde strategisk med de sociale medier som Facebook, Instagram og LinkedIn, og bruge dem som en del af deres marketingstrategi og forretningsmål. Vi lærer dig, hvordan du opbygger en indholdsstrategi og tager dig igennem alle steps, så du kan lave godt indhold, der får dine kunder til at følge med. Vi lærer dig også, hvordan du tiltrækker flere kunder og opbygger en stærk relation til dem, så de bliver hængende. Vi gennemgår, hvordan du skaber struktur og planlægger dit indhold, og så kommer vi også ind på, hvordan du kan arbejde med algoritmen, så din opslag når ud til flere personer. Jeg som videograf fortæller dig, hvordan du laver en god video, og hvordan du bruger dem strategisk på dine sociale medier. For vi kan ikke sige sociale medier uden at sige videoer. Vi sørger for praksisnær undervisning, så du kan prøve kræfter med din egen Facebook- og Instagram-konto. Når du går herfra, er du kørende og klar til at lave opslag og arbejde med dine sociale medier. Vi holder kurset i små hold, maks 5 deltagere, så er der god tid til spørgsmål og individuel sparring. Der er ingen krav om kendskab til de sociale medier på forhånd. Du kan komme helt grøn, og vi sørger for, at du kommer godt i gang. Vi har afsat 2 dage til kurset, så du får de bedste forudsætninger for at arbejde med dine sociale medier bagefter. Du skal tilmelde dig, hvis du gerne vil lære, hvordan du bruger de sociale medier som virksomhed, så du kan øge din synlighed, tiltrække flere kunder og selvfølgelig i sidste ende øge dit salg. På vegne af både Jeppe og jeg, så vil jeg selvfølgelig sige, at vi glæder os til at se dig på kurset.